Linnea. Ved du hvad? Vi er løbet tør for gas, så du bliver nødt til at stoppe på vejen herop og tage noget med. Ja, det var bare det. Og så vil jeg bare høre, hvor langt du er, når du regner med at være her. Og så ses vi senere. Det ser hyggeligt ud. Hej. Hej. Skal jeg ikke hjælpe dig med tasken? Vil du have noget at drikke? Jeg vil faktisk virkelig godt bruge en kop kaffe. Ja. Så skal vi have gang i komfuret, så du bliver nødt til lige at finde gassen. Ja. Ej, jeg var så heldig, fordi det var faktisk den sidste, de havde. Linnea, for helvede! Hvad? Altså, du bad mig sgu da om at købe gas. Ja, gas til komfuret, nok ikke en ukrudtsbrænder, vel? Tror du ikke bare lige, den skal slås til? Det har jeg jo tjekket. Okay, altså, jeg vil lige prøve. Linnea, fat det nu! Jeg har slået det hele til. Jeg har sørget for det hele. Og ja, jeg har tjekket det hele, og det virker ikke. Så må vi jo bare spise kold frysepizza. Så må vi jo det. Nå. Den er fucking klam, den her pizza. Vi skal også lige finde ud af, hvad vi gør med hytten. Hvad mener du? Uden mor, der magter jeg ikke den opgave, der er at vedligeholde den selv. Du skal jo heller ikke gøre det alene. Vi hjælper jo ad. Ja, bortset fra, at jeg måske ikke helt tror, hvad du siger, når du ikke har hjulpet med noget andet. Og heller ikke uden nedsættelsen. Det er fordi, jeg ikke vil. Men jeg synes bare ikke, mor hun har fortjent at ligge på en kirkegård og rådne op. Hvad mener du? Jeg synes bare, at vi burde sprede hendes aske i stedet for. Altså, hvad snakker du om? Det kan vi da ikke. Sådan noget skal man da have tilladelse til. Hvor havde du tænkt, at vi skulle sprede hendes aske hen? Herude i naturen. Mor elskede det her sted. Okay. Så beder vi hele vores familie om at droppe deres planer. For at køre til Langbortistan, fordi Linnea, hun har altså fået en god idé. Det lyder lidt dumt i mine ører. Jeg har faktisk taget hende med. Hvad har du? Jeg har faktisk taget mor med. Linnea, det har du ikke gjort. Men det er så typisk dig. Ikke at tænke på andre mennesker overhovedet. Hvad laver du her? Jeg skider. Ja, men er du måske snart færdig? Altså, gider du lige? Fandme også irriterende med den gaspatron, Linnea. Hvorfor har du også taget mor med? Altså. Og hvorfor siger du ikke noget, når du gør sådan noget? Altså, du har jo stylet fuldstændig. Altså, du har jo aldrig nogensinde givet mig lov. Selvfølgelig havde jeg ikke givet dig lov. Det er en fuldstændig vanvittig idé, Linnea. Ved du hvad? Jeg er så fucking træt af dig, og at du skal bestemme alting i den her lortefamilie. Linnea, hold nu op! Linnea, toiletpapiret!
Altså, hvad laver du? Altså, hvad fanden laver du? Der er jo masser af gas, du har bare ikke tændt for den. Altså, nu har jeg fucking spist fordaget mad på grund af dig, fordi du er så fucking stædig. Nu holder du fandme op! Jeg har seriøst hoppet og danset for dig hele dit liv. Det er så nemt at stå og pege fucking fingre, når man ikke laver en skid selv. Du er så fucking egoistisk og pissebarnlig. Du har ikke hjulpet med sommerhuset, du har ikke hjulpet med bisættelsen. Ingenting! Som om du er fuldstændig ligeglad med, at mor er død. Undskyld. Jeg er bare virkelig ked af det. Det er jo ikke din skyld, at hun ikke er her mere. Nej, jeg tror bare ikke, jeg forstår det helt. Jeg kan ikke bare kaste hende ud på jorden. Du har fuldstændig ret. I hvad? Jeg tror virkelig også, at mor ville have elsket, at vi gjorde det sammen.